kropsåbning med bold. Træk bolden med modsatte ben ind under kroppen. Åbne i hoften. Og du vender i ny retning. Rigtig god øvelse for midtbanespillere, der skal vende og dreje med bolden ind centralt. God teknisk øvelse bag om støttebenene af bolden. Masser af koordination her. Læg mærke til støttefoden, der skal hinke fremad, ellers går man baglæns, mens man laver øvelsen. Man skal gerne blive på samme sted, og den har Rezep godt styr på her, ham filmer vi lidt. Kan bruges på alle niveauer, fra U5 til U19. Prøv at se, om I kan løfte blikket lidt, drenge, og orientere jer, mens I laver øvelsen. Hvis det er for nemt, så sætter I bare tempoet op. Hvis man er lidt presset, så sætter man tempoet lidt ned. Rigtig god opvarmningsøvelse, der skal samarbejdes lidt. De rører bolden 3 gange. På den tredje berøring afleveres bolden. Det er vigtigt at finde tempo med sin makker. Ligesom at danse. Her gik det galt. Hvis man kører forskelligt tempo, så går det galt. God idé som træner at instruere spilleren i at starte roligt og langsomt. Der skal findes en rytme. Perfekt. Og I kører. Her varieres øvelsen. Berøring nummer 2 skal være med fodsålen. Vi ser, om jeg instruerer spilleren rigtigt. Start samtidig. Rezep, han tror, det er på den tredje berøring. Nummer 2, Rezep. Igen kan vi variere tempoet i øvelsen for at gøre sværhedsgraden større. Variere berøringerne, om det skal være med fodsål, inderside eller yderside, for at øge sværhedsgraden. Teknisk øvelse kan sagtens ligge i opvarmningen. Vi kalder den 3-6-9. Bolden rulles med fodsålen på hver tredje berøring. Igen, lidt fokus på, at man kan orientere sig, mens man laver øvelsen. Det er en god idé i fodbold at kunne kigge op. Tempoet, hurtigt man udfører øvelsen, kan varieres alt efter sværhedsgrad. Yes, pause.